Hej, og i dag vil vi faktisk spille World of Tanks. Den havde I nok ikke lige set komme. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Men Men jeg har altså taget min mikrofon lidt længere væk, fordi før der var det sådan med trækvejret hele tiden. Så jeg håber altså, at det var lidt bedre, ellers det skriver det i beskrivelsen. Shit, det er store ting, vi kommer ud med den her. Klokken er 10. Jeg tror snart, jeg er lidt syg, fordi jeg var mega sent på i dag. Så jeg er mega træt, men jeg kan godt lide optage en World of Tanks video. Bison. Og ja, det er altså single let's play World of Tanks. Jeg gider altså ikke spille med nogen, fordi der er ikke nogen af mine venner, der har det. Så ja, det giver sådan set lidt sig selv. Jeg begynder at få sådan i næsen. Jeg har lyst til at skyde ham der. Krop nu. Kæft for det var sådan. Og de der KV1 der er altså der. Er det team? Lord. Lord er penis. Tjek smås ud. Jeg siger det bare. Ja. Sygt god. Tak til ham. What? Og det er jo tak til ham. En stafisher. Archibald. Jeg kan faktisk skyde. Archie. Hvis jeg har lyst. Hvis jeg vidste, hvor det var. For at tage et take-shot. Jeg tager altså lige chancen. Nej. Kæft, det var langt væk fra. Der er en heavy tank. Der. Og den burde altså ikke være blevet klokken ramt. Nej, det tror jeg heller ikke, den er. Nej. Sådan en tøsedreng. Bare for at blive rammet af sådan et lille bitte hit. Nej. Nej. Det var altså en misser. Jeg beklager, så jeg er altså ikke den bedste til at spille. Jeg spiller altså bare lige for sjov. Så ja. Yeah. Die, potato. Ramte ham kun lige tracks der. Jo. Shit, jeg skadede meget. Jeg tager altså lige Artin. Boom! Die, potato. Jeg må altså give lidt splash damage der. For de skuddene, de er jo kraftige, og så... Jeg ved ikke, om selv han var der, så... Potato, der... Hvordan kan det der være en misser? Der ham der. Right? Ramte jeg? Ups. Jeg tror, jeg kommer til at ramme min egen. Det beklager jeg. Hvis du ser med. Du klarer altså virkelig, at jeg kommer til at ramme dig, hvis jeg rammer dig. Nej. Jeg troede, det var mig, der tog tracksene. Jeg kan se, der holder noget tank. Det destroyer hernede. Du forsvandt. Jo. Jeg gad altså godt at få skud ind på den der. Eller... så var han også lige. Altså ikke, det er altså irriterende, når de altså lige drejer, og så er du altså i gang med at skyde. Nå. What? Hvad? Nej! Hvorfor har jeg ikke ramt noget endnu? Jo. Men jeg får altså alligevel mega mange penge. Det er altså ikke ligesom Raw from der. Hun ikke får en skid, hvis du ikke har ramt noget.
Hold kæft, jeg er egentlig dårlig altså i den her kamp. Ja. Fail food at win. Jeg gad altså godt lige at have en af deres artier. Jeg tror altså, der ligger en der. Men her er der en heavy tank. Nej, jeg mistede et skud. Jeg ramte så heller ikke så. Der er altså rimelig meget læk. Lige for tiden. Han ligger altså også godt, ham der. Lige med siden til min kanon. Der er sikkert andre, der ikke kan ramme, men prøver. Vi ramte ham, men gav ham ikke noget damage. Det er altså ikke lige så godt. We take a shot. Den rammer ikke. Nu dør han. Ikke af mit skud. Nu dør han. Hvordan kan jeg brælle af? Det kan da ikke være muligt, at jeg bræller af på en KV1. Kæft, hvor irriterende. Nå, så kom det slut. Nå. Ja, jeg sagde det altså, jeg var lige til at ramme min egen. Flag altså. Meget damage. Jamen det bliver nok også det for den her gang. Så ja, vi ses. Hej hej.